Jeg beklager meget af afbrydelsen. Der var... Ja, du blev vel ikke dårligt? Nej, jeg har det fint. Nå. Det var det der outfitters. Ja, altså... De må da være bekendt med CrossFit. Nå, CrossFit. CrossFit. Ja. Der bruger de jo de der firefingers. Ikke sandt? Og de skulle være så smart, fordi at det sikrer, at foden den har en... Five fingers, det er det? Ja, five fingers. Ja, det er jo det, jeg siger, ikke sandt? Ja. Ja, fy for helvede. Ja. Så jeg tænkte, hvordan kan jeg kombinere disse five fingers i min step, for at vi derigennem kan få bedre kontakt med underlaget. Ja, og det er faktisk der, hvor du er her i dag. Det er det. Du har spurgt fitnessverdenen, om man kunne indføre en koncepttime. I step. I med step. five fingers. Med five fingers i... Ja, five fingers. Fitnessverdenen. Ja. For Ja. nu er vi faktisk nået dertil, hvor vi skal se de nye five fingers. For du har jo faktisk fået tilsendt nogen. Nu tager vi et kig. Det er også... du er også begyndt at blive fitness der i tøjet. Ja. Nej, det var de undskylde. Jeg fik noget galt i halsen. Men jeg har investeret i et par nye bukser, fordi jeg måtte jo være lidt mere fit, når man sådan skal bevæge sig frit omkring. Nu og så har jeg fået tilsendt de til five angles. Ja. Det er jo plastikposer. Hvad? Men Erik, det er jo bare en plastikpose. Hvad siger de? Jeg tror, du har fået tilsendt. Altså, det er jo bare en det er jo en frysepose. Nej, det er five angles. Nå. Kan de ikke se, hvordan mine fødder har tæt kontakt med underlaget? Jo, men hvorfor så ikke bare tæer? Jamen, de er jo vandsikre. Ja, går du i bad med dem, eller? Ja, det gør jeg også. Jeg har dem på hver dag engang. Men de er så smarte, de her five fingers. Ja, altså. Nå, men så synes jeg bare, at vi skal have din fitnessdans, så med dine frostposer. Jeg har lavet en klar koncepttime, som er til let øvet til øvet, så begyndere må lige få fundamentet først i den originale step. Det er i orden. Vi tager den i din frysepose. Er I klar? Yes. Jeg må bede om lidt rytme. Sakadi-boo, sakadakadi-boo, sakadek-dek-boo, sakadak-dak-boo, sakadak, sakadak, sakaduk-buk-bak, sakaduk-buk-bak, sakadi-buk, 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 sakadek-dek-buk, sakadi-buk, sakadi-buk, og sakadi-buk-buk-bak, sakadak, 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 sakadek-dek-dek, sakadek, sakadek. Det er tydeligt at se, at Erik Walch, han virkelig har en ny motionsform. Sådan her, og så tager man sådan. Ja.